alle sammen, og velkommen til kanalens første vlog. I dag, der skal vi, som sagt, det ved jeg ikke, om I kan se på overskriften, men vi skal lave en dag i stalden. I dag, der har vi den 1. februar, og klokken den er lige nu 9. Så ja, og jeg kan så sige, der blæser. Men der er faktisk okay på her. Der er 2,5 minusgrader, så det er jo super koldt. Men jeg vil lige køre i stalden, og så tænker jeg egentlig bare, at vi ses der. Okay, jeg går simpelthen i gang med en mulighed. Jeg har lavet så mange rødstrømsandvinger. Og Gabi har skidt ned i sin spand. Det var lækkert. Der er pissehammerende koldt. Så. Skal lige have handsker. Jeg havde lidt planer om, at jeg skulle ride klokken 10. Det kan jeg godt se. Det bliver klokken nok ikke. Men jeg tænkte også, at altså, det er hyggeligt at lave stand op. Yeah, Ursha baby, this is for the A. Shawty, I don't mind if you dance on a... Guys, jeg har ikke lige det, om I kører mig, men jeg kan ikke fange det. Nu står hun der. Ej. When you work until 3, if you're leaving with me, go make that money. Jeg er egentlig dem, vi kan høre mig, men jeg fik sgu ikke lige Gabi med. Så nu kan jeg gå ind i stallen igen. Men det er okay, fordi min søster hun kommer ned og hjælper mig. Jeg har langt en vilje for Gabi ind. Og jeg går ind med Strile. Og hun er lidt frisk, så det bliver lidt spændende. Ja, præcis. Så nu vil jeg bare lige strile hende færdig, og... Okay, vi endte med at ride på tur, fordi banen den simpelthen var alt for hård. Så vi tog en lille skridttur for sådan 20 minutter, tror jeg. Nu kommer den op. Jeg siger hej. Ja, nu skal hun egentlig bare ind og have mash, og så... Er det faktisk bare det? Jeg havde håbet, at jeg kunne filme lidt mere, men nu kan jeg filme min afsadling. Det er jo også super spændende eller noget. Men ja, hun var ellers mega sød. Der er nok en del vågen, men det er okay. Breaks and promises. I've got more than my share. I'm tired of giving my love and getting nowhere. It's been so long since I've touched a wanting hand. Can't put my love on the line. I hope you understand. So baby, if you want me, you got to show. Når jeg så har taget Gabi af, så tager jeg egentlig bare selv mit udstyr af. Lige nu der har hun stadig masher på, og jeg har Gabi hår i næsen. Men så tager jeg egentlig bare mit eget udstyr af, og med det, der mener lige støvler, de er stibe, og så fryser jeg min tær. Så skal vi stå over til mine staldstøvler, hvor jeg har uldsokker i, fordi der er pænt koldt. Men så står hun egentlig bare med sit tæt på lidt. Okay guys, så blev lige afbrudt. Men på den måde, jeg har lavet mash. Den er lige i buksen. Der er ikke kommet foder. Au! Undskyld lige. Bare lige for thumbnail. Nå, chill. Der var ikke kommet foder i, så det var faktisk fint. Ja, nu er du lidt kærlig. Nu skal jeg de her støvler af. Og hvis jeg kan høre en hest, og hvordan skal jeg gå ud af det? Sige et god skin, så er det bare Nabi. De to, de er besties, okay? Så, ja.
Okay, jeg har lige fået mit udstyr af. Jeg har stadig hjelm på, men det er fordi, hvis jeg sætter den her af, så har jeg en streg fra min makeup. Så det skåner jeg lige for. Men jeg tænkte egentlig bare, at jeg ville fjerne Gabis masher. Og så lige lidt stribe over. Og så kan vi lige få sådan en mesh. What you say, but you got to show me love. But you got to show me love. Try to get caught up in those one night affairs. What I need is somebody who will always be there. Don't you promise me? Okay guys, jeg lukker Gabi ud på fold igen til de her til nakken. Og så kan jeg lige rydde op, og så kan jeg komme hjem. Ja. Så jeg gør hendes mash klar til i aften, så hun kan få det der. Og så kommer hun hjem bare ud til Gabi til nappe igen. Og så kan jeg lige ordne det sidste i stedet. Det kan jeg nemlig. Naps! Goddag! Goddag! Er du lidt sur over, at jeg har taget din dame? Ja, jeg ved det godt. Jeg har lige så lukket Gabi ud på folk, og nu skal jeg lige være til at rydde alt mit lort op. Men så kan jeg lige hurtigt lukke her. Så. Og så laver jeg lige hendes mash. Det ved jeg ikke, om jeg har sagt. Men jeg laver lige hendes mash, så hun kan få noget i aften. Hun plejer næsten altid at få en mash, når vi har reddet. Især når vi har reddet dressur. Men det har vi ikke reddet i dag. Jeg er lige blevet færdig i stallen. Jeg har fået alt på plads og lavet hendes mash, så det er klar til hun kommer ind i aften. Jeg ligger i den der spand. Og får stillet mine ting på plads. Jeg mangler godt nok lige hurtigt at feje, så det gør jeg lige hurtigt. Men så er jeg også færdig. Nu er klokken også blevet 1, så jeg har bare været ude i lidt lang tid. Men det er hyggeligt nok.